Hej Heidi. Jeg har lov med at jeg lige vil kommentere, mens hun starter op på Baki. Jeg holdt lige, mens hun kom op på ham. Generelt set omkring den her anspændthed, når man starter ud, ikke? Så er det selvfølgelig noget, som er skyldes muskelspænding, og der er selvfølgelig også noget, der skyldes måske, at man har sprunget et trin over i selve uddannelsen af ham. Men i hvert fald prøv at få en god start ved at sidde op et sted, hvor han er nødt til at stå og vente på, at du er klar, og prøv at ride så afspændt afsted som muligt. En femgænger som Baki her, den kan man ikke presse ned i et skema, og så siger, at nu giver man lige 2,5 minutter skridt, og så går man over til at ride lidt trav, og så bagefter, så kan man begynde at koncentrere sig om tølten. Der er man nødt til at ride på sin, også lidt på sin intuition, på sin fornemmelse, og prøve at mærke sig frem til, hvad der sker, når det er, man sætter i gang. Det behøver ikke at være negativt, at en hest går pasagtigt tølt. Det vigtige, hvis en hest den går pasagtigt tølt, det er, at man først og fremmest forsøger at ride den igennem den spænding, som der opstår der her i starten. Altså Mette sætter ikke Baki ned i skridt, og så venter på, at han nok skal have et andet signal, og så starte ham op igen. Mette rider videre, indtil han løsner sig selv op. Og det er simpelthen også fordi, at han skal have brugt, så han skal have varmet sine muskelgrupper op, han skal bruge sin lænd, han skal bruge sin lænd, og han skal bruge sin venstre side, ligesom nu her, hvor det er, at Mette rider ham over i venstre galop. Det er venstre galop, der er omdrejningspunkt for at få ham åben, så han kan gå balanceret fremad. Det er også efter de her skift fra venstre galop, at han tit går over i en god tølt, og så kan man så se, så kommer spændingen så igen. Spændingen kommer, fordi han ikke vil acceptere, eller ikke kan acceptere og klare og give efter i lænden lige i øjeblikket. Og så kommer spændingen, og så rider med det videre igen. Prøv hele tiden at aktivere venstre side. Hvis ikke man arbejder på at lukke af for højre skulder og aktivere venstre side, så får man ham ikke bygget op muskulært, så han bliver stærk i hele kroppen. Så vil man hele tiden bare styrke hans højre side, og så vil han bruge meget af det, at have en rulle efter tølt. Mette forsøger hele tiden at løsne ham, prøve at få ham til at bruge lænden rigtig godt. Lige før løsnede hun ham via det lette sæde over mod et travsignal, og så tager hun ham ned igen og arbejder videre. Hun bruger trav meget lidt, indtil tølten den er på plads. Trav er ikke en gangart, som giver bedre tølt her i starten. Trav er en god gangart, når tølten den er på plads. Indtil da er det godt at ride venstre galop og tølt. Og for at styrke og for at hjælpe en hest som ham her i en periode, indtil han er balanceret, som han skal, så er det godt at ride ham med tunge forsko, 10 mm forsko, 6 mm bagsko, og så ligesom nu den her boots, som Mette hun bruger på 180 gram, der kan man sagtens også bruge 230 gram. Alt hvad der kan hjælpe ham til at øge svævefasen imellem forbenene, de er op og ned.
til at øge den fase. Det skal man gøre. Efterhånden som han bliver smidig og stærkere i tølt og i balancen, så kan man begynde at trappe ham ud af vægten igen. I længere og længere faser efter opvarmningen begynder der at komme ren tølt. Og Mette sætter krav til ham om, at han hele tiden skal yde. Han skal hele tiden bruge sig. Og når hun så kan mærke, at han er nået maksimum af, hvad man kan forlange på nuværende træningstidspunkt, så løsner hun ham ud igen, og så får han lov til at gå over i en grundgangart.